Jeg startede med at spille saxofon ret tidligt og blev interesseret i det. Og så fik jeg en læreplads som 16-årig og lærte at reparere blæseinstrumenter. Og det gjorde jeg så i en årrække. Men fik mere lyst til at spille. Og jeg synes altid, der manglede et eller andet. Jeg har altid haft lyst til at bygge, og der var ikke rigtig nogen herhjemme, der byggede. Så det er sådan en årlang drøm om at bygge et instrument, som så jeg udlever nu, kan man sige. Ikke? Starter med at skære ud efter den her skabelon af specielt messing med højt kobberindhold, så det er plastisk at arbejde i. Så folder man så. Den her rør, hvor fugen ligger her på højkant, og den skal så samles fuldstændig og løjes sammen. Og så bearbejder man det derfra, smeder man fugen, så den bliver jævn, både indvendig og udvendig, og filer til, og så bearbejder man røret, så det bliver rundt. Der ruller man det, og man trykker det, og får det i fason. Det er vigtigt at have nøjagtige mål på mensuren, som det hedder, altså forløbet af røret, er ikke bare en enkelt konus, der er nuancer i det. Det er simpelthen facon. Og det er afgørende både for intonation og for klang. Og så har gjort det. Så trækker man hullerne. De bliver trukket ud af røret med specialværktøj. Og så bliver de, når de kommer ud, er de temmelig rå i det. Så det skal planes, lægges i niveau, højden skal justeres, og det hele skal files til, så det bliver rent og pænt. Og så begynder den langvarige arbejde, som er at lave mekanikken. Man kan købe sig til nogle dele, men på den her er jeg nødt til at lave alle forbindelser i hånden for at få det til at passe. Så det hele er håndarbejde. Ikke alle delene er håndlavet, men en stor del af dem er. Og det bliver man ved med, indtil den er færdig, og så har man muligheden for at teste, om den stemmer, om den virker, om den er god til sidst. Det synes jeg, det der er. Det er jo Sisyfos arbejde på den måde, at man ikke har nogen garantier for, hvordan det endelige resultat bliver. Man er nødt til at lave det hele, før man kan tage stilling til det. Og alle instrumenter har et vis niveau af forskellighed, uanset hvor mekaniseret det er lavet. De fleste instrumenter er stadigvæk lavet i høj grad i hånden. Så der vil altid være nogle ubekendte, der gør, at det instrument er lidt bedre end det andet, eller der er nogle kvaliteter i det, som frem for nogle andre. Så det der er magien i det selvfølgelig, at der er nogle muligheder nogle gange for at udforske instrumentet. Man kan gå efter nogle teorier og sige, hvis man prøver det, får det den effekt, har det den effekt. Men alt er så, altså man kan godt lave egentlig det samme flere gange, og så kommer det forskelligt ud alligevel, uanset hvor præcist man laver det. Så der er nogle elementer, man ikke nogensinde får helt fat i. Og der er musikere har mange teorier om, hvad det kan være. Og det bliver nærmest religion for dem nogle gange. Men sådan rent teoretisk og rent fagligt kan man ikke sige, det er det, der gør det. Og der må man også lægge det ud til musikernes egen fortolkning ofte, hvad det er, der virker for ham. Så der er ting, man aldrig får fat i, det der er ingen tvivl om. Jeg tror meget, at det ligger i det håndlavede, at der er den forskelligartighed, som også gør det interessant. Jeg har aldrig gjort det i et træk, men i etaper. Fordi det er ikke et arbejde, man kan leve af i Danmark. Så det er på fritid, der bliver lavet. Men jeg har bygget i gennemsnit lige to horn om året. Så ja, jeg kan ikke give et timetal på det, og jeg er helst også fri for at give det, fordi så vil jeg blive meget trist over min timeløn.